Hoptop Efterskole er for dig, der elsker at stå på scenen, eller synes, det er fedt at stå bag pulten og styre lyd og lys. Vi har 5 linjefag på Hoptop Efterskole. Musik, dans, teater, musical og sceneteknik. På musiklinjen arbejder vi med samspil og teorien bag musikken. Vi spiller musik fra forskellige genrer, og der er plads til alle instrumenter. Vi har 3 fede musiklokaler, som vi får undervisning i, og et meget gennemført setup, vi bruger til vores koncerter. På danselinjen arbejder vi med en masse forskellige genrer, blandt andet jazz, funk, hiphop og showdance. Vi lærer også om teknikken bag genrerne og har altid mulighed for at øve os i vores dansesal på skolen. På teaterlinjen arbejder vi med mange forskellige former for teater. Lige fra det episke til det tragiske til det komiske. Vi bliver udfordret på vores kropslige og sceniske evner på scenen og viser næsten altid vores teaterstykker til enten et lille eller et stort publikum. På musicallinjen arbejder vi både med sang, dans og skuespil. For som musical performer skal vi kunne det hele. Vi får undervisning i hver disciplin og lærer, hvordan man sætter det hele sammen på scenen. På sceneteknik arbejder vi med lyd og lys til forskellige produktioner. Vi tager udgangspunkt i den professionelle verden og har en masse udstyr til rådighed. Vi lærer både teorien bag og hvordan det bruges i virkeligheden. Vi får omkring 8 timers undervisning i linjefaget om ugen. Men af perioder op til større produktioner har vi linjedage, hvor vi har linjefag hele dagen. Der kommer 3 store produktioner i løbet af et skoleår. I september tager vi på miniturné rundt i Sydjylland, hvor vi selv sætter scene op og fremviser vores shows. I slutningen af efteråret går alle 5 linjer sammen og laver en stor musical, som er originalt skrevet til Hoptrup Efterskole. Teaterlinjen, musicallinjen og danserne står på scenen. Musiklinjen sidder i orkestergraven, og sceneteknik bygger scenen og producerer lyden og lyset. I foråret tager vi på Danmarks turné rundt i hele Danmark. Her laver hver linje et stort show, som teknikerne laver lyd og lys til. Vi sover rundt på andre skoler og spiller flere shows om dagen. På Hoptrup Efterskole bliver du i 9. klasse undervist i alle prøvefagene. I 10. klasse bliver du undervist i dansk, engelsk og matematik og har mulighed for at tilvælge tysk og fysik. Til at undervise dig har vi dedikeret og kreative lærere, som gør undervisningen interessant og spændende. De står klar til at gribe dig, hvor du er, og sammen arbejde hen mod det gode resultat. Undervisningen bærer præg af lærernes engagement og passion for deres fag. De er alle klar til at føre dig sikkert og trygt mod prøven. På Hoptrup Efterskole bor du på en af vores 4 elevgange. Alle vores værelser er tomandsværelser med eget skab, skrivebord og hylder. Hver gang har deres eget toilet og bad. På Nordlys finder du et vaskerum, hvor du kan vaske og tørre dit tøj. Derudover er der 2 opholdsstuer, hvor du kan slappe af og spille spil med andre. I din hverdag samles alle elever til samling kl. 12 i foredragssalen. Vi spiser frokost efter samling i spisesalen. Her spiser du alle dine måltider i løbet af dagen. I løbet af skoleåret vil man prøve at være med i køkkenet. Her er man med til at lave mad til resten af skolen. Skolen byder også på alle linjelokaler, som altid åbne. Musicalsalen, teatersalen, musiklokalerne og dansesalen giver alle mulighed for at øve sit linjefag eller lære noget helt nyt på tværs af deres linjer. Den gamle hal bruges ofte til idræt, morgenbevægelse eller fællesaktiviteter. Her spiller vi blandt andet den store musical i efteråret. Den bliver også brugt til at stå på rulleskøjter, lave forhandlingsbaner eller spille bold om aftenen. I weekenderne bliver den brugt til karaoke og diskotek eller hvad vi nu ellers skal finde på. Vores studietur går til London, hvor vi oplever storbyen på alle mulige måder. I foråret synger vi kor sammen med de andre sønderjyske efterskoler og danner det store sønderjyske efterskolekor. Først på sommeren stabler vi en festival på benene, hvor du oplever dine venner og elever fra tidligere årgange på scenen. Har du lyst til at besøge os, så kontakt os på telefon eller mail og lav en aftale. Vi glæder os til at vise vores skole frem og møde dig.